งหมดอันนี้Hvad så sammen og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. I dag har jeg Peter med igen. Yes. Peter Kanin. Nej, du er ikke kanin mere. Nu er du bare Peter. Jeg er stadig min kanin. Vi har det totalt griner, når vi laver videoer sammen, så derfor så laver vi lige en igen. Og jeg skal lige sige, at vi også har skudt en video over på Peters kanal, så det må I lige hoppe ud og tjekke ud bagefter. Der er et link til det hele nede i beskrivelsen. Det vi skal i dag, det kan både være lækker, det kan være ulækker, det kan være grineren, det kan være Max Quinns, det kan faktisk være det hele. Vi skal lave en blind challenge. Jeg har aldrig lavet det før på kanalen. Vi har begge to været i Netto og finde 6 ting. Det må både være noget lækkert, det må også være noget ulækkert eller noget helt tredje. Og så skal man altså bare gætte, hvad man har i munden. Så den der får flest rigtige ud af 6, han vinder. Han vinder. Og taberen får lov til at bestemme, hvad den anden skal have i munden. Alt det vi har haft med, fordi noget af det er ikke nice. Hvad er det, du har købt til mig, helt seriøst? Er du klar? Vi skal have en sten saks. Vi tager en sten saks, hvem der ligger ud. Men hvad fanden, hvad vi egentlig starter eller slut? Det finder vi ud af. Okay. Sten saks papir. Jeg hvad fanden? Ej! Jeg starter med at få noget. Du starter med at få noget. Så skal jeg vende for øjnene. Giv mig det der. Ej, jeg har det allerede dårligt, men Kan du intet se? Ej, jeg kan ikke noget se. Jeg sidder fint med kameraet, og jeg føler, at jeg sidder meget skævt. Du sidder helt perfekt. Ej, hvor er det klart. Jeg kan bare høre det klart. Ej! Det skal ned her. Den er her. Så tager du det der ind i munden, og det... Hvad fuck? Jeg troede sgu ikke, du fulgte op endnu. Godt, jeg har et godt hjerte. Fuck, jeg fik et chok, mand. Du skal bare have det ind i munden. Ah, hvad er det, mand? Hvad tror du det er? Det er sukkerdonut, mand. Ja, det er sukkerdonut fra McDonald's. Oh. Det skulle da meget godt gå. En mod en. Man kan smage, du kan bare smage sukker. Sukker. Hvis I ikke har set det i min seneste video, der lavede vi en McDonald's challenge, og der skulle vi spise en sukkerdonut på tid. Den fik Peter altså rigtigt, så det er min første. Jeg var sød til at starte med. Jeg var sød til at starte med, det bliver værre. Okay, hvad er det værre, det der? Det var en sukkerdonut. Er noget, du godt kan lide? Ja. Okay, det er nøje. Jeg kan godt forstå dig før. Ja, det er fucking nøje. Også fordi jeg så rørte den. Ej. Hvad? Ej, det smager faktisk udmærket nu. Det må næsten være banan. Ja, det er banan. Er det banan? Ja, det er en banan. Det betyder, at det står 1-1. Ja, 1-1. Det næste, det er den her lækre sag. Nå, er du klar? Ja, to sekunder. Ej, okay, rolig. Ej, lad være. Det er også dine reaktioner, mand. Du tager fat her. Man må godt dufte, ikke? Ja. Kom nu, Peter. Jeg hæpper. Du skal ind i munden. Hvad tror du, det er? Jeg ved. Hvad er dit endelige svar? Chili ketchup. Det er forkert. Det er stærk sinder. Ah, jeg hader sinder. Den får du. Den får du svær, ikke? Ej, det er sådan en sympatisk ting. Jeg var 100 på, det var ketchup. 1-1. Det står 1-1 stadig. Nå, klar mig. Ja, jeg klarer mig. Er du klar? I den her sag her. Du kan bare røre det for et låg. Det dufter ristet løg. Stiller den lige her. Jeg tror, det er sådan noget, salsa, sådan noget mexicansk hot sauce. Det er rigtigt. Det betyder at stå 2. Er du klar? Er du klar? Ja. Det smager ikke ulækkert. Jeg elsker det her. Jeg kan sgu ikke kramme mig! Det er chili cheese chop! Du fik den rigtig. Det betyder, at det står 2-2. Ja. Ej, hvor er det klart for det her. Jeg mangler 4 ting stadig. Det bliver den her sag her. Det bliver den her sag herovre. Jeg ved ikke, hvor den er, men det er noget... Du må jeg jo ikke røre. Fingrene væk! Nej, det er noget. Er du sindssyg, men det er ikke noget. Det er... Du skal ikke grine nu. Jeg kan dufte, at det er noget lækkert. Kom med din hånd her. Så er det også gjort. Gider du løbe med at grine så meget? Hvad
Nej, okay, undskyld. Jeg fortæller, jeg gider at lade være med at grine så meget. Vi prøver. Jeg gætter på, det er rejeost. Ej, det er baconost. Det er klart, mand. Undskyld, tror jeg. Den får et svært. Jeg gætter på rejeost, og han havde faktisk købt bacon. Jeg stod derovre til at købe reje eller baconost. Så er det min næste. Det bliver den her fætter. Er du klar? Han er skæn. Der. Nej, nu putter du. Fuck er det. Tag en stor bid. Nej, det skal jeg. Jo, du skal så. Det er ost. Det er rejeost. Har du købt rejeost? Den tæller svært ikke, fordi at jeg sagde rejeost på bageren. 2-2 stadig. Så er stadig 2-2. Så nu er det videre til næste. Jeg tager altså lige det her bind her. Nå jo. Får han den her? Jeg skal lige være mentalt klar. Imens vi lige venter på, Peter han er lidt en snej, så smid gerne videoen en kæmpe stor like. Det vil gå lige i hjertet, og så gå ned og trykke på den store fede røde knap, abonner. Fordi så kan vi blive del af Drogers Army. Og hvem ikke gerne have en army? Man ved aldrig, når man bliver invideret rumvæsener. Ja, rent nok. Rumvæsener de er på vej. De er nemlig på vej. Nej, det kan du godt spise helt sådan der. Det kan du sagt. Men jeg kan godt smage, hvad det er. Det er smør. Ja. Føj! Hvor er det klamt! Står 3-2 til mig. Peter, du er bagud. Jeg er bagud. Den næste, det er den her fætter. Ej, vi skal holde mig i hånden. Vi kan godt holde mig i hånden. Åh, Peter. Jeg kender ikke det, men man vil gerne have det ind i munden, men det tør ikke. Er det ketchup? Nej. Prøv igen. Du er nødt til lige at smage igen. En mexikansk salsa. Det er sursødsovs fra McDonald's. Det dufter af ketchup. Men vi siger den går, fordi du sagde, det var sådan noget salsa, du har ingen idé om, det var sursødsovs fra Mac. Så vi siger, at det står 3-3. Gør vi det? Ej, han er sød, ham du er. Ja, det er jo min kanal, så. Ja. Du har bare valgt alt det, jeg ikke kan lide. Kan jeg gå op og lægge mig i spidsen inden finalen? Du skal jo tyk på den, mand. Det er jo en grøntsag. Det er sådan en pæv. Er det i tvivl om, det er en chili eller en peberfrugt? Jeg gætter på, en peberfrugt. Det er en jalapeno. En meget stille og rolig jalapeno. Ja, den smagte slet ikke af chili. Nej, det var godt. Overhovedet er slet ikke stærkt. Jeg tænker, at det var sådan en tricking. Du ville tro, det var peberfrugt. Det betyder, at det står 3-3. Vi har begge to en tilbage. Åh, nej. Så er det min sidste. Jeg giver dem det bedste til sidst. Hvad med grin? Er du klar? Kom. Det er tun! Makrel måske? Det er makrel. Nej, fuck af, jeg hader makrel. Jeg kan ikke tåle makrel. Det betyder, Peter han ligger sig altså i spidsen nu. Det er sidste, det er finaletid. Nå, det er finalen. Det er finalen. Jeg så skal helt rigtigt. Ja. Hvis jeg taber den her, så må vælge en af alle de her ting, jeg skal i munden i længere tid. Ja, det bliver 100% makrel. Du må ikke dufte, fordi så gælder du med sammen. Okay. 3, 2, 1 nu. Det kan det meget. Kattestang. Det er fordi du giver mig makrel, så tænker jeg, hvordan så tager jeg den her. Jeg skal tisse i bukse. Det bliver nu uafgjort. Vi tager en sten, saks, papir og mand, der skal noget i munden i 10 sekunder, alt det her. Nej, undtagen en kattemad. Nej, men lige. Syg! Ha, ha, ha! Amerika! Arriga, nia, nia! Ja! Shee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 e
Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Yes! Nej! Peter, han får simpelthen lov til at få rejost i munden i 10 sekunder. Vi tæller ned, når den ene i munden. Er I klar? 3, 2, 1, nu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 ud. Ej, hvor er det ulækkert. Yes, så fik Peter altså sin straf. Det var faktisk topgrineren, det her. Det var faktisk utroligt sjovt. Den men sidste det, var nej, rigtig. Det var sådan, det lige til at starte med, det var lidt nøjere at få noget ind i munden, man ikke vidste, hvad det var. Ja. Fordi vi vidste, hvad var uden anden. Og det der kattestang der, det var altså ikke lige favorit. Den blev uafgjort, men Peter han fik straffen, fordi at... Du skal jo lidt i sten, saks, papir. Ja, jeg var ikke så god der. Så kom vi altså mål videoen. Smid gerne videoen et kæmpe, kæmpe, kæmpe stort like. Det vil gå lige i hjertet og give lidt kærlighed ned i kommentarfeltet. Det kan mig og Peter altid bruge. Altid. Husk at hoppe ned på en stor fed rød knap. Abonner på kanalen, hvis du er ny og skal blive en del af Brokers Army.
Så er noget Instagram og noget Snapchat kommer til at stå her. Husk at ind og abonnere til Peters kanal. Der er link til det nede i beskrivelsen, så han lige kan komme op på de 10k. Det vil være lækkert. Tusind tak. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I gad os med. Og ses altså bare i min næste video. Adios. Adios.